den forkerte vinder, nemlig håret. Husk at like denne film ude på YouTube. Helt op på 12.000 like, og jeg vil blive rigtig glad. Hvis I gør det med det samme, men når det I får tid til Columbia, det. Men Columbia, at det er Øsmøs, det viste nemlig at være en fejl begået af showets vers. Komikeren ja. Steve Harvey er placeret korrekt på Pia Woodstock, som kommer fra Filippinerne. Patruljeskib Absalon vendte i dag hjem til Danmark efter 10 måneder i det indiske USA. Mange familier ventede spændt ved flådestation Frederikshavn i Nordjylland, og lidt over kl. 10 for 60 besætningsmedlemmer så på et land. Absalons opgave er at reagere i det indiske USA. Det er rigtig, rigtig skønt. Nu har jeg sejlet det, men så plejer vi at flyve, så det er lidt andet at få lov til at lægge skibet til kaj. Årets Ove Sprogø-pris bliver i dag uddelt. Skuespiller, der i løbet af året har præsteret en usædvanlig indsats på tv-filmen eller til Reinhard Møller-Nielsen i filmen Sommeren 92. Udover æren... Nu er de blevet udelukket begge to bordplader og Platini, de må ikke arbejde med fodbold for fodbolden, eller er de i virkeligheden uden betydning? I forhold til, at plasteret bliver revet af, det her er de to præsidenter for de to store organisatører, som et wake-up call eller som hvad det måtte være. Jeg er i gang med at undersøge det her. Der er 39 fodboldledere, der er sigtet. Det er virkelig en meget, meget interessant oprydning, som er i gang, som kan